Den 1. august trådte folkeskolens nye målsætninger i kraft. De forudgående drøftelser blev til åben dialog mellem forældre, ansatte og elever. Og vi samler op på udfaldet heraf i næste indslag. Igennem længere tid der har børne- og ungdomsudvalget arbejdet med en målsætningsdebat for folkeskoleområdet. Og Ole Bjørstorp og Leif Skovhus, velkommen her i studiet. Jeg vil godt spørge dig først, Ole. Hvorfor har I overhovedet lavet det her arbejde, som har ført til en bog, jeg vil næsten kalde det sådan en grønspættebog, med 19 hovedpunkter? Jamen det har også været et stort arbejde, og hovedformålet har været at dels at forny de målsætninger, der var i forvejen. Det har der jo været i skolevæsenet i mange år. De er jo simpelthen løbet ud. Der er kommet en ny folkeskolelov i mellemtiden, som stiller helt nye mål op, og dem skal vi selvfølgelig også leve op til i Ishøj Kommune nu, og så selvfølgelig i årene fremover. Så det har været en af hensigterne. En anden hensigt har været, at vi faktisk gennem snart et par år i hvert fald, opfordrede skolerne til at lave deres egne planer, deres egne mål og handleplaner. Det har de jo gjort alle sammen. Og det har vi så drøftet med dem på en skolekonference, og blev så enige om faktisk med repræsentanter fra skolebestyrelserne, at så måtte kommunen selvfølgelig også lave et større overordnet målsætningssæt, regelsæt. Og det er det, der ligger her færdigt nu fra byrådets side, lige før sommerferien i år. Og det førte så til, at det skulle konkretiseres på en række punkter. Dels kom der forslag ind fra skolebestyrelserne selv, det har der været fra lærerne og andre, der har med skolevæsenet at gøre, således at de 19 punkter, der står oplistet i denne her bog, du kaldte det en grønspættebog, at den er blevet rimelig konkret, samtidig med, at den altså peger på nogle helt specifikke områder. Der er selvfølgelig mange andre områder i skolevæsenet, men det er helt, processen har været sådan, at det er startet på skolerne med deres egne planer, så har vi ligesom samlet det fra kommunens side og lavet en overordnet plan for skolevæsenet i Ishøj. Nu siger du selv, at et af grundlagene, I har taget her op på, det er også fordi, der er kommet en ny skolelov osv. Det vil sige, hvor meget af det, der ligger her, er skal vi sige, ministeriel lov, og hvor meget af det har været op til jer selv, I har kunnet ligesom, lave helt lokalt? Jamen altså, du kan godt sige, det er en blanding, ikke? Men den ministerielle lov, den siger jo, at der skal sættes ind på en række nye områder. Fag skal integreres. Det er EDB, for eksempel informatik. Du kan også tage den praktisk-musiske dimension, for eksempel hele undervisningen. Skal der gøres noget mere ved? Der er det grønne element, som vi også slår på her i vores bog, altså den økologiske skole. Man skal spekulere på det. Men det er jo ikke fordi, det specifikt måske har stået, og mange af de andre delmålsætninger har jo ikke stået i en folkeskolelov. Der står, at man skal sætte ind på en række områder. Men vi har valgt ud fra lokale Ishøj-forudsætninger nogle emneområder ud, de 19 områder. Og der har vi synes, at der var et specielt behov for at sætte ind her. Og jeg synes, det er meget bredt rundt i skolevæsenet, og der er arbejde til mange, mange år frem i tiden med det, der er vedtaget her fra byrådets side. I forordet, der står der, at målsætningerne, de er forpligtende for den enkelte skole. Lars Skovhus, jeg vil godt lide at spørge dig, hvor meget føler du det her som en, er det en lovbog, eller er det en samling hensigtserklæringer? Jamen, det er, når der står, at de er forpligtende, så skal det tages alvorligt. Altså, hver enkelt skole er nødt til at kigge på de her målsætninger, når man tilrettelægger undervisningen inden for de forskellige områder. Og de andre aktiviteter, det skal man forholde sig til i pædagogisk råd. Og det skal ledelsen forholde sig til, det skal skolebestyrelsen forholde sig til, når de laver principper. Og det, den måde, som der bliver arbejdet med det på, vil jo blandt andet være, at man går ind og kigger på de ressourcer, man har i forvejen. De rammer, man har, og finder ud af, hvorledes kan vi på skolen justere vores praksis med de ressourcer og rammer, vi har. Og så er man jo nødt til at gå ind og lave nogle målsætninger på skolen inden for de her forskellige områder. Hvordan vil vi nå de mål? Hvad vil vi gøre for at nå de mål? Hvad vil vi gøre for at måle, at vi er nået målene på et tidspunkt? Og det vil blive noget af det, som skolerne kommer til at arbejde med i deres virksomhedsplaner, hvor de vil opstille de mål, de har specielt valgt ud fra det her i et givet skoleår.
og beskrive, hvordan de har tilrettelagt ressourcerne og arbejdet efter at nå det mål. Og på et tidspunkt melde tilbage i en virksomhedsplan, hvordan gik det med målsætningen? Nåede vi det? Nåede vi det ikke? Hvad kan vi gøre bedre? Så det her er et grundmateriale til at arbejde videre på skolerne. Der er 19 punkter eller 19 områder sat op i det her. Ja. Hvad for et af de områder her føler du, der har været det vigtigste? Det er meget svært at sige, hvad der har været det vigtigste. Jeg vil ikke udpege et område, der har været vigtigst. Vi skal huske på, at de 19 målsætninger, de 19 områder er valgt sammen med vores skolebestyrelser. De har haft mulighed for at udtale sig om, hvilke områder vi skulle lave målsætninger på. Og der har været en arbejdsgruppe for hvert område. Med forældre, med lærere osv., som har brugt mange kræfter på at lave de her målsætninger. Og målsætningen er jo også blevet godkendt, eller hvad der er udtalt i senere hen i skolebestyrelserne, og endelig godkendt i vores børne- og undervisningsudvalg. Jeg vil ikke fremhæve én målsætning, der er vigtigst. Jeg synes, de er vigtige alle sammen. Hvis vi lige prøver at nævne nogle af de områder, det handler om, det er skole, hjemmearbejde, det er skolens lokaler og udendørsarealer, det er anvendelse af informationsteknologi, det er specialundervisning, det er undervisning af tosprogede elever, det er indskoling og overgang fra institution til skole, det er skolebibliotekerne og pædagogisk central, det er elevmedbestemmelse og demokratisering, det er den praktiske og den musiske dimension af skolens fag, den grønne skole, skolens elevsammensætning og skoledistrikter, internationalisering, familiekundskab, sundhed, idræt, kroppen, lærerkvalifikationer, social kompetence, disciplin, det omgivende samfund, udskoling og vejledning og undervisningsmaterialer. Det er jo en ordentlig mundfuld. Og når du nu tænker på, Ole, at der har også, I har været i en periode også, hvor forvaltningen er blevet lagt om. I har fået en forvaltning, der er væsentligt bredere. I har også flyttet en 10. klassen ud af skolerne over en central skole. Er det ikke en kolossal omvæltning for hele det her område på meget kort tid? Jo, det kan jo svares på den måde meget kort. Men jeg tror ikke, du kan udskyde det, der nu er sket i det seneste år. Sådan kan jeg godt sige det. Dels tænkes der anderledes i det politiske udvalg, forvaltning. Det er rigtig nok, det bliver bredere. Daginstitutionerne er taget med i det her. Og dermed skal der fokuseres meget på overgangen fra børnehaverne og så til skolernes første år, altså indskolingsårene, som det hedder. Det giver en anden dimension, og du nævnte, at i den anden ende, altså op fra 9. til 10. klasse, der er det skilt specielt ud med vores 10. årgangsskole, BUC. Det giver det specielle ungdomsmiljø, vi i mange år gerne vil have, og sådan synes jeg også, det fungerer. Men det er jo så det, der ligesom er indgangen til skolen og det, som er udgangen over til ungdomsuddannelserne. Men det, vi fokuserer på, specielt i sådan et oplæg som det her, det er jo, at vi vil gerne sætte ind på nogle områder, der ligger i selve skoleforløbet også. Vi vil gerne gøre det så interessant og forny det så meget, som vi overhovedet kan og har økonomisk formåen til. Det er klart, der må prioriteres. Man kan ikke tage alle opgaver ind på én gang. Det kan ikke lade sig gøre rent mandskabsmæssigt, men det kan heller ikke lade sig gøre rent økonomisk. Man må prioritere nogle enkelte indsatsområder ind fra år til år, og så gå i gang med den måde. Det er jo også sådan, det er startet, skal jeg lige sige. Der er startet på at fokusere på nogle områder. Vi startede jo med det store projekt om læsning, bedre indlæring. På den måde, så eleverne bedre kunne læse i Ishøj. Vi havde haft nogle undersøgelser, der viste, at her skulle man specielt sætte ind. Det var sådan set et af de første indsatsområder, det startede op med. Så er der hele skolemiljøet. Der er overgangen altså fra børnehaver og så til skolealderen. Og der kan selvfølgelig nævnes andre ting. Det er der også fokuseret på allerede. Men sådan vil vi jo arbejde med det bid for bid. Og derfor siger jeg, at der er arbejdet til mange år for ligesom at nå igennem det her område. Men det synes jeg ikke gør noget. Nu har vi fået stillet for første gang en samlet målsætningsramme op. Jeg ved godt, det er specificeret i 19 punkter. Og så kan du sige, jamen du kan jo godt finde 25 måske inden for skolevæsenet. Kan man godt. Det gør ikke så meget, fordi det rammer så bredt, det der er skrevet ned her, at det næsten favner hele skolevæsenet. Og jeg synes egentlig, vi kommer omkring det hele på en eller anden måde, samtidig med, at vi stiller nogle nye mål op, som ikke har været med før i det, som har været produceret her i Ishøj Kommune. Og det er det, der er det gode ved det, når vi skal udvikle skolevæsenet.
Du skriver i forordet, de udgiftskrævende dele af målsætningerne, de skal ses langsigtet, som du også lige har sagt, i langsigtet perspektiv med henblik på realisering over en årrække. Jeg hæfter mig lidt ved udgiftskrævende. Der er selvfølgelig ingen tvivl om, og især kigger vi for eksempel på IT-området, ja. Så er det jo det er næsten så kostbart et område, selv virksomheder kan have svært ved at følge med. Men ligger der flere midler til folkeskolen umiddelbart, eller er det noget, det her noget, der skal ske inden for de bestående økonomiske rammer? Jamen altså, en stor del af de målsætninger, som er beskrevet, kan og går skolerne jo i gang med nu, inden for de økonomiske rammer, som vedtages hvert år i budgetterne. Det er der ikke nogen problemer med. Det gælder jo, at mange, mange af dem, at man skal ligesom tænke nyt ud fra de målsætninger, der står, også ud fra de planer, som skolerne selv har lagt. Det passer meget fint sammen, det hele. De store investeringer, du nævnte i IT-området, det er da klart, at det kræver ekstra bevillinger, og det sættes jo også af i budgetterne hvert år, således at de planer, der er vedtaget en speciel IT-plan for folkeskoleområdet, at den kan realiseres over en årrække. Og det er meget dyrt, det er der ingen tvivl om. Men det, klart, det bliver bevilget ekstra i den forbindelse. Men det, der ligger inden for at udfylde rammerne om, hvordan man skaber en bedre specialundervisning, hvordan man går i gang med det grønne element, for eksempel, hvordan man satser mere på det internationale, og vi har sågar indført et helt nyt fag, der hedder familiekundskab, hvor vi også gerne vil have nogle specielle planer, læseplaner for det, for ligesom at sige, det er en vigtig ting, det her, at satse på det, at der er noget, der hedder familier, og deres velvære, og dermed også familiekundskab. Det har været lidt mere løsrevet tidligere i folkeskolesammenhæng. Der har vi så valgt at tage det med, for eksempel. Det har man ikke behøvet, men vi synes, det var en god idé. Mm. Lars Skovhus, jeg synes, jeg har kunnet fornemme en stigende debat omkring folkeskolen på mange flere punkter end før. Altså førhen gik det jo typisk på, at hvorvidt skal skolen være opdragende eller ej, eller nu lærer de ikke at læse ordentligt osv. Men jeg synes, der er kommet mange flere elementer ind i debatten her de senere år. Den sidste debat, der har været oppe, det har været så diskussionen, om man overhovedet skal have en 10. klasse eller ej. Nu er det jo ikke lov, men det er sådan en debat. Men er der virkelig brug for at egentlig have sådan et værktøj, som nu jeg kalder en grundspættebogen, som i virkeligheden er et arbejdsredskab, som hele tiden ligesom skal rulle og forny sig i en løbende debat? Ja, det er absolut nødvendigt at have sådan et værktøj. Og som Ole Bjørstrup sagde tidligere, så kom et ind jo fra skolerne. Vi må have et overordnet sæt regler i kommunen, eller et sæt målsætninger, som vi kan arbejde med på skolerne. Det er meget vigtigt. Men som du sagde før, så er der også meget fokus på folkeskolen hele tiden. I pressen. Fra alle sider. Og det har det altid været på folkeskolen. Det skal det nok også være. Og det betyder jo også, at der hele tiden kommer nye tanker om folkeskolen. Der er hele tiden i udvikling. Der er hele tiden dialog. Og derfor er det her materiale her, det skal jo ikke betragtes som et statisk materiale. Vi har skrevet i foråret, at målsætningerne skal evalueres hver eneste år, og eventuelt med henblik på justering, eller med måske skal det skabes nye målsætninger. Så de vil sandsynligvis se anderledes ud, nogle af de her målsætninger om et år eller to. Lige omkring 10. klasse skolerne. Der vil jeg sige, at det sidste, vi har hørt på det område, er jo, at undervisningsministeren er fremme med tanker om, at nu skal landets kommuner alle sammen lave 10. klasse skoler. Og hvis det bliver en realitet her i efteråret med en lovgivning, så kan man jo sige, at Ishøj er på forkant der. Nu sidder vi så med et hæfte her på, det er blevet sådan pænt digert jo. Hvem har adgang til at læse det? Hvem har I distribueret det ud til, og hvem har adgang til at få det? Jeg kan sige, at det lå hos samtlige lærere, da de startede første dag efter sommerferien. Samtlige lærere i kommunen har fået det. Ledelserne selvfølgelig. Skolebestyrelsesmedlemmerne har fået det. Og så det har man som et redskab, der kan bruges i dagligdagen. Hvordan skal forældre-skolekontakten har jo altid været, jeg vil ikke sige et problem, men det har altid været et ømt punkt i hvert fald. Og det har altid været meget svært at varme forældregruppen op til og ligesom være lidt mere med i, hvad der sker i skolerne. Tror du, Ole, I får en større kontakt imellem forældre og skole på det grundlag her? Ja, jeg håber, at skolerne får det, lad mig så sige det sådan. Fordi jeg tror ikke, at der er jo ikke nogen problemer set fra vores synspunkt, altså fra
det politiske udvalg og de kontakter, vi har til skolebestyrelsen, den er sådan set god nok. Vi mødes jo med dem en gang imellem i forskellige råd og konferencesammenhæng. Så vi får stort set alle de tilbagemeldinger om de emner, vi skal tage op, jeg synes, vi har behov for. Det er blandt andet også det. Denne grønspættebog er jo blevet til på den måde. Det er jo faktisk noget, de har kommet og fortalt os, at der skulle vi skynde os lidt at få lavet sådan en. Så der har jeg ingen problem med. Det er da rigtigt nok det, der fokuseres på her, det er skole-hjem-samarbejde, set ud fra skolerne og skolebestyrelsernes synspunkt. Hvor de jo siger mange gange, at jamen, det er jo svært at lokke forældrene til, hvis der ikke er noget helt specielt. Det er svært at få den gode kontakt, der skal til, medmindre det er specielle elevsamtaler, altså klasse-lærersamtaler, hvor man selvfølgelig som forældre møder op. Og det er også svært. Det er derfor, vi har taget det med og sagt, det vil vi gerne have, det bliver udbygget en lille smule mere. Men det er jo skolerne selv, der skal gøre det. Det er altså den holdning, vi har til det, at det er jo ikke noget, vi fra byrådets side som sådan gør. Det er noget, der sker omkring den enkelte skole. Lars, er det svært at arbejde med tiltag og udvikling i folkeskolen, når man tænker på, at resultatet og effekten af det, I gør, formentlig først kommer mange år senere, så I kan have lidt svært ved at måle korttidsmæssigt på det. Det er først om mange år, resultatet egentlig kommer. Altså jeg vil sige, at det er nemmere at være murersvend, tror jeg nok, uden at have forstand på det at mure. Hvis en murersvend for eksempel lægger 1000 sten op en dag, ikke? Og det er lodret, og det er vandret, og det er vinkler og det hele, kan han gå hjem og gå som helhed om aftenen. Nu har jeg lavet et godt stykke arbejde, hvis målet det var 1000 sten. Sådan kan en lærer jo aldrig gå hjem og sige, nu har jeg nået det, jeg skulle nå i dag. Det er langtidseffekt, der er på det her. Og det er noget specielt ved det at være lærer, at det kan ikke måles dag for dag. Det er en lang proces. Men jeg vil da sige, i forbindelse med vores nye målsætninger, der har vi jo fået et redskab også. Vi har jo fået en udviklingspulje på 300.000 kroner, og vi har fået, hvad det svarer til, en pædagogisk medarbejderstilling. Den stilling er nu fordelt på forskellige personer. Således at vi i det her skoleår arbejder med 5 af de her forskellige målsætninger på at få dem realiseret. For eksempel at det, der hedder familiekundskab, det, der hedder den grønne skole, indskoling. Det er vi i fuld gang med. De pædagogiske medarbejdere arbejder på det. Vi har 10 udviklingsprojekter i gang på vores skoler inden for disse områder. Og disse områder er udvalgt af vores børne- og undervisningsudvalg. Og der er så kommet en tilbagemelding fra de pædagogiske medarbejdere og fra skolerne, som arbejder med de 10 projekter i slutningen af skoleåret. Således at man på politisk niveau kan vurdere, er der noget her, vi kan bruge til at komme videre med, også på de andre skoler. Og så vil man formentlig gå ind og vælge nogle andre områder, der skal fokuseres på i de kommende skoleår. Så vi har sådan set også et instrument til, et værktøj til at arbejde med disse målsætninger. Ole, jeg så tænker på, er det en fordel at arbejde med den slags udviklingsarbejde og tiltag i en kommune af en størrelse som Ishøjs, frem for hvis den var meget større? Det er jo svært at sige, ikke? Men jeg tror, at Ishøj Kommune har en tilpas bredde i problemstillingerne til, at det kan lade sig gøre. Fordi det er nok, du kan ikke tage alle kommuner i Ishøj størrelse, hvor du kan få samme bredde ind i det. Det tror jeg altså, at Ishøj Kommune er en kommune, der har for det første mange nationaliteter, også i sit skolevæsen. Jeg kender jo ikke nogen kommune i dette land, hvor der procentvis er flere. Det findes ganske enkelt ikke. Og dermed også den dimension og den berigelse, der egentlig kommer ind i det, når man skal skabe et godt skolevæsen. Det er rigeligt til at sige, at her kan vi gå i gang over en bred front og skabe målsætninger, som altså tager det med, at vi også skal integrere forskellige nationaliteter. Jamen altså, der er nok at tage fat på. Så det har ikke specielt noget at gøre med, om Ishøj Kommune nu har 21.000 indbyggere eller ej. Det har noget med den mangfoldighed og problemstillinger, der er i kommunen, og der er ret mange her i Ishøj. Nu kunne mit sidste spørgsmål til dig have været, hvor godt ligger Ishøj i forhold til de øvrige kommuner, men jeg kender næsten dit svar på forhånd. Dette var ordene. Tak fordi I kom.